Cellebiologi. Af Mille, Sara og Stine. Dyreceller, planteceller og bakterier. Dyreceller og planteceller ligner hinanden rigtig meget, men der er to vigtige faktorer, som gør dem forskellige. De forskelle er, at planteceller har grønkorn, og de har en cellevæg udenom cellen, som gør den hårde, og det har dyreceller ikke. Dyreceller har til gengæld flere mitokondrier, end planteceller har, da dyrene de skal bruge mere energi til at bevæge sig, så de har brug for at lave mere respiration end planten. Grønkornene er vigtige for planten, da det er dem, der er plantens energiforsyning. De optager næring fra solen og giver den til planten, så den kan vokse. Dyreceller har et cellemembran, som gør dem bløde og gør sådan, at de kan skifte facon. I forhold til dyrecellen og plantecellen er bakteriecellen forholdsvis simpel. Det kan være spiralformet, kugleformet, stavformet og filamentøse. De har ribosomer, hvor proteinsyntesen foregår i stedet for fotosyntese, som planteceller laver. Cellevæggen er opbygget i forhold til, hvad det er for en slags bakterie. Celletyper. De to grundlæggende celletyper, som er grundkernen i vores fysiske verden, er prokaryote-celler med enkle strukturer og funktioner, imens eukaryote celler er større i størrelsen og huse komplekse strukturer. Celledeling er, når en celle deler sig op i to nye celler. Der findes to former for celledeling: mitose, almindelig celledeling, og meiose, reduktionsdeling. Mitose er en almindelig celledeling, som fx foregår i en menneskekrop, undtagen sædceller og æg. Det er meiosedelingens job at håndtere, hvor cellen ender med at blive to datterceller med samme kromosomtal. Mitose kaldes også vækstdeling, da mitosen fører til vækst i vævet, altså kroppen. I meiosedelingen er det der kønsceller dannes. Hver dattercelle har det halve antal kromosomer i forhold til modercellen. DNA er kromosomer. DNA er bygget op af 4 forskellige baser. De kaldes adenin, tyramin, cytosin og guanin, men omtales normalt bare som A, T, C og G. Der er ca. 5,5 milliarder baser i et menneskes DNA. Rækkefølgen af baser er en lang informationskode, der bestemmer, hvordan cellen fungerer. Og celler bestemmer, hvordan organismen handler og udvikles. Baserne omdanner bestemte par, men kan sidde i mange forskellige rækkefølger. Det er A og T, der danner par, og C og G. DNA er rullet sammen i en spiral, som ender som et kromosome. Et menneskecelle har 23 kromosomepar, så i alt har en celle 46 kromosomer. 2 af dem er så kønskromosomer. Dem kalder man XX og X og Y. XX er for kvinder, og XY er mænd. Down-syndrom skyldes nemlig en mutation i kromosomet nummer 21. Der findes også andre sygdomme, der skyldes en mutation i kromosomerne.